Vi har spillet 2,5 minutter ind i overtiden, og det er FCK, det er Peter Møller, og det er en drømmemål af Peter Møller! Det er helt fantastisk scoring af Peter Møller, som får bolden i medløb, banker til den med højre benet. Første gang ude fra kanten af feltet, og det er endnu længere ude, det er vel 25-30 meter, og den sidder helt oppe i det ene målhjørne. Det er simpelthen en af de bedste mål, jeg har set i mange år i den danske Superliga. Det er lige så godt som det Martin Nielsen, den nuværende FC Midtjylland forsvarer, engang scorede for FC København i en kamp, det er følge. Det er helt magen til Peter Møller, indskiftet et kvarter før tid, kommer ind og banker bolden ind. Alle dem, der hedder Mark, kapper nu. Alle dem, der hedder Mark, alle dem, der hedder Mark, alle dem, der hedder Mark, kapper nu.